Tusind tak, og velkommen på de 30 subs. Det er en 30 subs special det her, og han har været med til stuntmontagen, der er lige blevet udgivet. Og så er det her, det er sådan en frontmontage, som video vi har lavet. Den er 6 lang. Så der kommer to videoer, og det er sådan en mini-montage. Mini-montage med stunts, og så kommer der sådan en og de er rigtig sjove. Ja, og en mini-frontmontage. Nå, men tak. Ja, ses. Det er et joy. Kan du lide musik? Den hedder Kenneths Fiskebod. Kenneths Fiskebod. Kenneths Fiskebod. I mange tusind. Jeg er fucking ligeglad med droppet. Nu! Filmer. Du er live med det! Oh, shit! Hvor var det henne, jeg døde? Nå, min motorcykel. Der ligger lidt ind. What the fuck? Det er en dør. What the fuck? Hvor gik den igennem? What the fuck? What the fuck? Det kommer en fuck. Hvor er min motorcykel? Jeg vil fucking prøve at køre igennem det bjerg. Jeg vil køre igennem. Nej, gør det med den. Motorcykel blev sprængt. 360. Kom så med den, du gør det. Gør det på bilen. Jeg gør det med en fucking bil. Ja. Det er fucking lige meget. Lige meget med bil. Vent. Fucking glad. Nej, der går mit tog. Tusind tak fordi I så med, og tusind tak for de 30 subs, og ses. Så Picasso.com